Kjeld, hvornår bliver, når TV2 Charlie har fødselsdag, Gios fødselsdag, kan du fortælle noget om, hvad du kommer til at synge i showet af dine sange? Ja, det kan jeg godt. Jeg kommer til at synge noget Four Jacks. Vi skal synge, hvad den hedder, det var på Capri. Okay. Det program, ja. Så vidt jeg husker, hvis I ikke har byttet op på det, fordi jeg har to programmer i hovedet på en gang her, fordi der er også et nytårsshow, som vi laver med det samme. Men jeg mener, det var på Capri, vi skal synge der. Og så skal jeg synge lidt med de grå tenorer, hvis du ved, hvem det er. Nej. Nej, de er også opfundet til lejligheden. Det er Johnny Reimer og Jarlen og mig. Okay. Og så vil man opdage undervejs, at vi snyder lidt. Men det vil jeg ikke røbe noget om. No. Det skal være en hemmelighed. Det bliver spændende at se. Ja. Hvordan var det for dig at spille med BFonics? Jamen det holder jeg rigtig meget af at spille med dem, fordi det er jo de sange, som jeg lærte som teenager. Og den musik, som man hører som teenager, den tror jeg, når jeg snakker med så mange om det, og det er det samme, alle siger, den bliver siddende for altid. Det man holder af som teenager, det bliver ved med at føle en. Så når jeg synger de der gamle rocknummer med BFonics, så er det jo min gamle sjæl, altså så bliver jeg jo 18-20 år igen. Okay. Kjeld, kommer der en herredomsterværter på Top Charlie? Det tror jeg ikke, der gør. Det tror jeg ikke, der gør, fordi vi laver jo ikke Top Charlie mere som udgangspunkt. Vi laver kun den i parken. Og den bliver jo sendt på TV2 Charlie, så jeg tvivler på, at den bliver udsendt som... Altså, man kan aldrig vide. Det ved vi jo ikke engang selv noget om. Det, fordi vi skal under på en kontrakt, og det giver så TV2 Charlie ret til at sende den ud, hvis de vil. Ja. Så vi, der er ikke nogen, der ringer til os eller skriver til os, nu bliver den sendt ud på DVD. Ja, vi må bare tage det, som der kommer. Sådan er det. Okay. Kjeld, kommer der en DVD med 2x Heinz Show? Det gør der ikke, desværre, fordi, men den kommer på TV2 Charlie, den er optaget, og den bliver sendt her i løbet af efteråret. Okay. Men den kommer ikke på DVD, fordi vi har nogle problemer med rettigheder på nogle af sangene, som vi ikke kan få, vi kan ikke få lov til at lave dem, og så giver det ikke rigtig nogen mening at skulle springe dem over. Mm. Vi må godt vise dem på TV, men de må ikke sælges på DVD, så risikerer vi en retssag. Det vil vi jo helst ikke ud. Kjeld, synes du, at du har skrevet de største hits? Ja, der er jo mange, der har skrevet hits. Jeg har da heldigvis lavet et par stykker, men der er jo sørens ud med så mange dygtige komponister og ting. I øjeblikket er det jo først og fremmest, synes jeg, Rasmus Seebach, som er en fremragende sangskriver. Han er en lige så god sanger, så det... Jeg nyder meget at lytte til Rasmus. Jeg synes, at han er en rigtig god oplevelse. Og efter min mening, langt den bedste, vi har herhjemme overhovedet. Okay. Kjeld, så vil jeg sige tak, fordi du havde tid til at være med. Ja, det var sørme så lidt, Dennis. Det var da hyggeligt. Det er altid hyggeligt at møde.